Ah. Det var det, jeg sagde. Jeg håber, du fangede først, så kunne jeg filme det. Nej. Er det hårdt tykke? Nu skal du ikke ryge. Nej, men og lige se, at stangen er det, så må vi helt sammen. Jeg tror, hvor stor den var. Ja. Ej, jeg har en krampe i armen. Ah, hold kæft, det er en kylling. Chicken. River Monster. Tillykke! Og hvor han vej? Lad os have en billede også. Ja. Ja, du skal da stå, mand. For ham. Same size. Same size. Same fish. Same fish, ja. Hvordan? Jeg vil gerne billede med mig, Jon. Foto, just a sec. Ja, lige et øjeblik.